Linse. Bente. Peter. Spørger nu. Shoot. Hun siger simpelthen, hej sej, Linse. Hej sej, Bente. Jeg er et dilemma. Jeg er forelsket i min venindes kæreste, og ved vitterligt ikke, hvad jeg skal gøre. Vi flytter lidt og sådan, og jeg ved godt, at det er mega dårlig stil, men jeg kan simpelthen ikke stå for ham. Hvad skal jeg gøre? Det er en nederen situation, den der. Det er det. Og der er det der med også, at man sådan, altså er det spænding, eller er det bare fordi, det er farlig grund, og altså ja, ulovligt? Fordi det er ikke noget, man må ikke det der. Nej, nej. Lige meget, hvor dejlig ens venindes kæreste er. Det er no-go. Det er no-go. Ja, det er det. Det er det. Der er vi vist enige, tror jeg, Peter. Ja. Og ved du hvad, det er Bente jo sådan set også, for ja. Hun ved jo godt, ellers at så det hun ikke er... Ikke. Nej. Nej. Men Bente... Men hvis nu man stod virkelig og bare var mega forelsket, skal man så ikke bare bakke ud og sige, så ja. Der må vi simpelthen være en anden? Ja. Jo. Ja, altså, ja. Og hvad hvis nu egentlig... Altså, det er sådan set også det mange, der... Det er brevkasser. Ja, der er også mange, der har det der med... At hvis de så ikke er kærester mere, må man så godt blive kærester med dem bagefter? Synes jeg jo heller ikke. Nej, vel? Ikke hvis det har været en, man var rigtig glad for. Nej. Hvis det bare var en boldut, ja, ja. Så nemmer mig, så ja. Må jeg godt låne. Ja, ja. Så kan vi være hulsøstre. Ja, ja, det, ja, ikke? Ja. Men nå, kalder I også det? Ja, kalder I det hulbrødre? Ja, ja. I skal give en 20'er til en anden, hvis I har været på den samme, ikke? Så skal mænd give en 20'er. Nej, det har jeg sgu aldrig gjort. Er det rigtigt? Ja. Nå, de gutter, jeg kender, de siger, at du skylder en 20'er og sådan noget. Ja, det er godt nok, at vi gjorde det. Og I så havde så fået mange 20'er. Nej, nej, helt alvorligt, Bente. Jeg vil sige, at jeg har stået i den situation. Ikke super forelsket, men jeg har da været tiltrukket af, igennem mit liv har jeg haft nogle veninder, der har haft en rigtig dejlig fyr. Tænk, kæft for en heldig, og kæft for en dejlig. Men jeg har ikke tilladt mig selv at gå længere end det. Nej. Jeg vil aldrig tilgive det. Nej. Nu er spørgsmålet også, hvor god en veninde er hun? For hvis det er bare en bekendt, så... Ja, så kan man sgu ikke redde hele verden, vel? Ja, hun skriver i min venindes kæreste, så det må være. Ja, det er en veninde. Ja. Det går ikke, Bente. Du er nødt til at lade ham være. Ja, det er no-go. Ud fra vores mening, ja. I hvert fald. Det er et no-go. Og det er det også, selvom hvis de en dag ikke kommer sammen, hvis din veninde elsker ham rigtig højt. Der er så mange mænd. Ikke lige ham. Nej. Nej. No-go. Du får ondt i hjertet et øjeblik, men det går over igen, Bente. Han er ikke din, han er hendes. Nej.